Hej alle sammen derude, velkommen til min YouTube-kanal, og i dag har vi en meget, meget fin gæst. Goddag! Rasmus Brohave. Hej. Vores allesammen risifrutti-elskende. Jeg hader risifrutti. Hvad er det, vi skal lave i dag egentlig? Det har vi slet ikke. Skal lave sådan noget get en YouTuber tag. Og jeg er meget spændt. Jeg troede, vi blev enige om, det kun var danske, men det var det åbenbart ikke. Det er det ikke. Det er ikke kun danske. Så den første, du skal gætte, er følgende. Det er det Jack fra Jack's Gap. Goddammit! Den var nem, det der. Det er da overhovedet ikke Jack fra Jack's Gap. Det er sgu da fucking fin. Nej, okay. Den var meget nem, den der. Yes. Vi tager den næste. Det var meget nem, den her. Fuck. Hende der aner jeg ikke, hvad man er. Hvem fanden er det? Det er en meget stor YouTuber. Det er en rigtig stor YouTuber. Det er en eller anden beauty, er det nok at sige? Så ved du slet ikke, hvem det er. Kan... Okay, ja. Det er en pige i hvert fald. Kan vi få et bogstav, hun starter med, måske? Okay. Hendes bogstav starter med I. Hun hedder sikkert Is eller sådan noget. Nej. Okay, hun hedder Isacabella. Jeg aner ikke. Jeg aner ikke, hvem det er. Jeg bliver sur, hvis jeg ved den. Det er II Superwoman II. Woo! Nej! Du ved godt, hvem hun er, ikke? Jeg så et interview med hende den anden dag. Den var sådan nogenlunde. Den var rimelig svær. Rasmus. Så kan du godt se, nu begynder det jo stille og roligt at lugte lidt af habanero herinde, ikke? Nej! Nej! Det nej. Var en joke! Det var en joke! God, det, var en God, joke. God. Det var en joke for helvede. Vi skal se Rasmus spise toiletpapir. Og den gik ikke engang ind på nogen af kunderne. Og du har tabt min MacBook? Nej. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Replay. Der kan jeg bare se. Yes. Det var jeg slet ikke. Det var jeg slet ikke. Og tiden starter nu. Så. Du spiser meget. Der er masser. Der er masser, hvor det kommer fra. Sådan der. Så kører du. Yes. Ja. Det er fint. Åh, det er fart. Det er super tørt. Det er super tørt. Jeg tror heller ikke, det er meningen, man skal spise det. Jeg skal være helt ærlig. Jo, kom så. Så op på satan. Kom. Der er stadigvæk 30 undskyld, det er... Hvorfor sidder jeg og spiser toiletpapir? Det ved jeg ikke. Jeg kan da godt møde på halvvejen. Jeg prøver ikke. Ja. Jeg har ikke en fire af dem. Jeg tror, det handler om at gøre det godt. Det kan man ikke også et færdigt ord. Ej, hold da kæft. Men du har spist meget nu. Kom, videre! Puh, ja. Ej, hvor er det vildt. Næste billede. Mega nem. Er du klar? Skal vi have en trommehjul? Ja. Marcus Butler TV. Oh yes. Du troede ikke, jeg kunne gætte det sådan noget? Nej. Ja. Den er virkelig også nem, den der. Nej. Er den virkelig også nem? Nej. Okay, lad mig ikke... Jeg siger ikke hendes navn med det samme. Hun har en bror. Nej. Hun er fra England. Nej, hun er... Hun er kendt for at lave make-up videoer. Hun har næsten 10 millioner subscribers. Hun starter med Seth. Jeg ved faktisk ikke, om hun hedder... Hvad hun hedder, men jeg ved, hvad hun hedder på YouTube. Zoella. Jeg ved ikke, om hun hedder Zoe eller sådan noget i virkeligheden. Jeg tror, hun hedder Zoe. Den er også nem. Fuck! Den er virkelig nem. Goddammit, Rasmus. Han sveder sygt meget. Ja. Hvad? Han sveder sygt meget. Sveder sygt meget? Eller nej, han sveder ikke, men det er, fordi han drøber, fordi han er iskold. Han hedder Armin. Nej. Armin Murshish. Gud! Og så sidder han der i skole og rækker hånden op. Faktisk Armin. Jels? Næste. Ja. Skal vi ikke sige, hvis jeg gætter rigtigt på nej, den her, så skal du Nej. Det aftaler vi. Nej, det gør vi. Det gav vi hånd på der. Manden vi ser her, det er en mand. Han hedder Jens. Han er en konge inden for blowjobs. Kalder sig BJ-kongen. Ja, så tror jeg snakker. Han er flot.
Ja, hvad har du at sige til den? Jeg har ikke så meget at sige, jeg er noget, fuck mit liv. Nu skal du spise habanero. Jamen, vi har lige en sidste tilbage. Har vi en sidste? Okay, jamen, ja. Så lad os gøre det. Hvis jeg gætter rigtigt på den næste også, så er det habanero til dig. Jeg kan den godt. Så ved vi godt noget om Rasmus. Jeg har bare været på Facebook, fordi det her, det er... Ja, det er Fie Laursen. Tada! Er det ikke grineren? Jo, det er grineren. Men det er Fie Laursens pat, du gættede. Det er meget grineren, jeg kan gætte den. Det du skal bare abonnere. Så hvis du tager abonnere, så bliver den sjov lige pludselig. Så skal du fandme også tage Risse Frutti. Okay, fair. Ej. Spicy. Tough. Ja, nu kunne det godt være, der nogen, der sidder derude. Mmm, Risse Frutti, lækkert. Frutti, jeg synes, det er noget af det klammeste. Hvad laver du? Jeg må lige smage hurtigt. Åh, der var olivenvand på det der. Okay, er du klar? Mm. 2, 1. Jeg kan ikke. Det der, det var mig i Rasmus' video. Jeg skal ikke have mere. Nej, det skal Det betyder, at vi slutter den her video. Det betyder, at vi slutter den her video. Det løber ret fint. Det er fumme det, hvor jeg kommer fra, eller hvad er det sønderjysk, eller hvad? Det er lige bare skærning af Rasmus for helvede. Jeg vil bare have dem til at like din video. Du gør det skide godt. Tak. Bror, du gør det også godt. Og jeg var... er det sådan en lille sten? Ja. Husk alle sammen at gå ind og tjekke Rasmus' kanal ud. Der har vi faktisk også lavet en video, og der ligger alt muligt andet spas og gøjl derinde, som I skulle tage og se. Hvis I kunne tænke jer, mig og Rasmus, vi lavede noget mere sammen. Oh ja! Yeah. Så skriv ned i kommentarfeltet. Ned i kommentarfeltet? Send os en snap eller noget. Eller en videosvar, eller en like, eller en abonnent, eller... Vi ses alle sammen! Vi ses. Peace out. Hej! Nej, det vil jeg gøre.